Vi indleder vores forsvar med det, som vi kalder indledende kamp. I den retning over i skovpartiet derovre, hvor vi vildleder fjenden omkring, hvor vi rent faktisk er henne med vores hovedstyrke og nedkæmper dele af ham. Herefter så begynder vi at frigøre ned langs skoven over det fjerne. Tilbage til en stilling i dybden, hvorfra vi kan kæmpe samlet og samle vores ild i området ude foran her på marken. På et tidspunkt vil vi blive presset så langt tilbage, at vi står her i skovbunden her, hvor ligger en infanterideling, som har gravet sig ned. Her vil den blokere, således at fjenden han ikke kan trænge igennem. I den her øvelse her vil vi også iværksætte nogle modangreb. Spring bagud stilling ned til vores samlepunkt ned ved sandreden. Det gør vi ved, at vi sender vores infanteri, frigør et par infanterigrupper og iværksætter ned i dalen her om bag ved os her, ned og renser op i et område, som jeg har indgivet, frem til en stilling og sætter en kampstilling på plads der, således vi ikke længere kan blive gennembrudt der. Vi gør det også ude på det flade område her, når at det er, vi har skabt forudsætningerne for det, at iværksætte et modangreb med vores IKK'er frem med henblik på at tilføje modstanderen tab i området herude foran. Det gør vi af den årsag, i stedet for at bare at tage imod fra fjendens side af, men også at agere et offensivt element imod modstanderen, når det er rentabelt for os.